Jeg er færdig her til jer, sådan her. Fingerne inden for at blive ærmet den her. Og så er jeg til at nedlægge min hofte. Jo højere vi har med mine hænder, jeg nemmer altså sådan, så begynder at kontrollere min, min bind. Så er jeg til at nedlægge min hofte. Så skubber jeg lidt til ham, tager min fod på ydersiden og hugger ham sådan her. Så min fod sidder op langs hans lår her. På indersiden. Jeg begynder at holde fast i hans arme. Så skubber jeg ham på et ben, og så sætter jeg ham op. Sådan så jeg gør lige her i en bevægelse. Jeg slipper den ene arm og tager fat med armen rundt om benet her. Og jeg måler ned her, sætter mig ned, så fat i min kig, holder mig i gulvet, rejser mig op, og så tager fat af den samme, og så vil jeg se det. En gang til. Så jeg har kontrol her, hænder ned langs hoften, strækker min ben, hugger på ydersiden her. Den her fod, den trækker lidt til mig, og den jeg flexer sådan her i min fod. Skubber på benet og sætter mig op. Armbænder på benet. Jeg sætter mig op, giver sig lidt. Ja. Trækker mit ben ud over mig selv. Og sengelægger. Okay, den falder med det samme, eller også sengelægger. 2 og 2, hvis du. Jeg har samme kontrol, jeg havde før. Jeg laver det der lige med hugen. Jeg sætter mig op. Når jeg begynder at rejse mig op, så skubber Santos mig på hovedet. Så jeg skubber mig væk her. Det næste gang, så cirkler jeg rundt bag om ham her. Jeg hugger ham med mit ben her. Så fat over på hans anden ben, og så skubber jeg min skulder frem. Og går ned. Sådan her. Så jeg gør sådan her. Jeg har kontrollen. Jeg hugger. Jeg sætter ham op. Når jeg begynder at rejse mig op, så skubber han mig på hovedet. For at slippe væk med det tryk på hovedet, drejer jeg om bag ham her. Men jeg fanger hans fod. Jeg fanger hans fod med min med mit ben, så han ikke... Hvis jeg slapper helt af, så tager han bare foden. Jeg hugger sådan her, så han ikke kan trække sin fod. Hvis jeg kan få fanget hans skinneben, så er fat i skinneben. Jeg tager fat i bumset. Tommelfingeren peger nedad. Lægger jeg væk med min skulder. Så han vælter. Så kommer op, så. Okay? Ja, så. Sammen, ikke? Jeg lægger ud på samme måde, og så sætter jeg op. Samtidig skubber på mig hovedet. Så når jeg gør sådan her, så slipper han væk. Ja, jeg fjerner sin fod, så jeg kan ikke løbe. Så gør jeg sådan her. Så trækker jeg mig op. Og det er nødt til at stå vind i bredt, så fjerner jeg mig bare. Det er vigtigt at hugge med mit ben. Jeg sin fod lige der, sparker ud der, når han står fast. Så løfter jeg min ben på. Og så tør jeg gerne ud. Okay? Lad os se.